Karoline mavepine, kom nu! Rose! Afsted, afsted! Jamen, det er jo Hjerternes Motionsløb, som er en årlig tilbagevendende begivenhed sidste fredag før efterårsferien. Ikke? Og så lige netop i år har vi valgt at støtte det projekt, der hedder Moveathon, som er UNICEFs, et initiativ fra UNICEF. Så børnene de har været hjemme og skaffet en sponsor til per løb, kilometer de løber. Nej. Det ved vi ikke, hvad det er. Det blev sådan lidt mere nærværende for dem, hvad pengene gik og sådan noget. Så kunne jeg godt mærke, at der sådan var god lyst til at prøve at yde en indsats for at hjælpe andre. Jeg løber 4 gange med min 5. Det er rigtig sjovt, så man får lyst til det. Jeg får sådan en penge til nogle børn, så de kan komme i skole og sådan noget. Nu bliver jeg overhældet af en lærer. Hvor mange har jeg løbet? Det er 4. Jeg har løbet 3 runder. Jeg fik 20 af min mor. Og det er 40 det hele. Så 3 gange